Jeg går. Nu kan jeg sige noget sprit før. Woohoo! Det var choices lidt. Kan du bare ud af at sige, at jeg er din fast? Juhu! Altså, for slet ikke så overtænkt, at du kan ud og dø. Du kan mig 10 milliarder Mikkel! Hej, Mikkel! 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 Åh, Timmy! Woohoo! Det gør så lidt ondt i numsen, det der. Det drejer. Jeg har jo drejet forkert. Det sparker. Jeg har fået noget i øjet. Jeg har fået noget i øjet. Bare bakke. Lidt ud til venstre. Hvad lige på med? Højre hedder det. Venstre! Højre. Kasper er meget fuld. Liv! Kasper er herrestiv. Hvad lige på skraldespanden? Du skal sgu ikke ind i skoven, mand! Hold det! Yes! Så er vi hos Michael. Vi er